Velkommen til vores næste episode. Det her det er et meget, meget interessant emne faktisk. Og det handler faktisk om, hvordan vi i vores samfund beskæftiger os med det modsatte køn. Det vil sige, at både i skoler og på arbejdspladser, der har vi meget med det modsatte køn at gøre. Man arbejder enten sammen, eller man har noget med hinanden at gøre. Og det der er med det er jo, at mange gange, så har man gode intentioner, man gerne vil blive gift. Og derfor så har vi jo inviteret vores ekspert, og det er vores bror Naim fra Prophetic Party Glostrup. Mashallah, de har rigtig meget med ægteskaber at gøre, og lige op til ægteskaber, og faktisk også, når det går galt. Men i første omgang, der skal vi lige tale om det her med bror Naim. Hvordan vi ligesom holder et rigtigt halal forhold, hvis man kan kalde det det. Fordi vi ved jo alle sammen, det er forkert at have et forhold, men hvordan kan man ligesom have et forhold, hvor det er, at man har den rigtige intention, og hvordan kan man ligesom bygge det på? Ja, mashallah, tak. Alhamdulillah, altså det man skal huske, det er jo, at når du for eksempel er interesseret i den modsatte, hvis det er en pige, og hvis det er en mand, og man gerne vil giftes, er man seriøs? Det er jo det første, man skal spørge sig selv. Altså i islam er der jo ikke noget af det, vi som kender her i Vesten, at der er et forhold, hvor man har et forhold før ægteskab, og hvor man går ud sammen, og alle de her ting. De eksisterer ikke i islam. Selvfølgelig er der helt den periode, før man bliver gift. Man kan godt tale med sin kommende ægtefælle inden for nogle rammer. Man må også gerne have en dialog med den. Man må også gerne have en dialog med deres familie. Man må også have en dialog med vedkommende. Det er den måde, det er den vinkel, at sharia og islam giver os. Og grunden til, at den gør det er jo for at beskytte begge to. Så man ikke kommer ud i nogle situationer, som man kommer til at fortryde bagefter. Så det er i hvert fald det fundamentet. Ja. Nu nævner du, at man ikke kommer til at gøre noget forkert, eller hvad det nu end kan være. Men hvordan vil du definere, om man kunne læse, at en person har gode intentioner? Altså det er jo at snakke. Altså det er noget af det første, man skal gøre op med sig selv. Det er, at man skal være ærlig over for hinanden, og man skal stille de spørgsmål. Jeg hører rigtig mange gange folk, efter de er blevet gift. Altså når man er blevet gift, så er der ikke noget fortrydelse. Jo, det er der. Så bliver man skilt. Der er rigtig mange par bagefter, så siger de, hvis jeg nu havde vidst det her før ægteskab, så havde jeg ikke gjort det. Hvis jeg nu havde vidst, at manden han var så doven, og han ikke hjalp, eller søsteren der, hvis jeg ikke måtte det, og hvis jeg kunne det, så havde jeg ikke gjort sådan og sådan. Og det gør bare, at det er bare for sent. Altså man skal tage det up front. Man skal ikke, der er rigtig mange ting, hvor folk ikke, som de bør snakke om, inden de bliver gift, som de ikke snakker om. Og de ting skal man snakke om. Hvor skal man bo hen? Hvordan skal man bo? Hvornår skal vi have børn, for eksempel? Hvem skal arbejde? Hvem skal arbejde mere, og hvem skal arbejde mindre? Fordi den tid, vi bor i nu, altså der er manden og kvinderne, de er jo lige i det her samfund. Og de begge to går ud og henter penge. Og hvis pigen har tit højere uddannelse, end drengen har, og hun henter måske også flere penge, end han gør, så er det vigtigt at få afstemt de her ting. Hvem er det, der skal gå hjem? Der er også nogen, der vælger at sige, nu arbejder jeg halvtid. En af dem arbejder halvtid. Pigen arbejder måske halvtid, indtil børnene bliver lidt ældre. Så alle de her ting skal man snakke om, inden man siger ja til hinanden. Og der skal man, og det kommer vi forhåbentlig til at snakke om lidt, hvorfor man skal have inddraget sin familie ind i det her. Ja, fordi det næste, det er jo faktisk i forhold til rammerne. Hvad skal rammerne være i forhold til det her med, bror Majid, han spørger om seriøsitet. Hvornår ved man, om den anden person er seriøs? Er det, altså, man kan jo sagtens
sige nogle ting med ord, og man kan mene noget andet i virkeligheden. Så for den modsatte part, som er seriøs, det vil sige, hvis det er en mand, der er useriøs, og kvinden er seriøs, hvordan ved kvinden, at prøv at høre, den her person, han er seriøs? Og hvilken rammer skal hun ligge for manden, for at hun ligesom kan føle sig lidt mere tryg, og at det her det er lidt mere seriøst? Altså, der er flere ting i det. Det er jo fordi, grund til, at vi tænker nogle gange lidt sådan her, ikke? Det er fordi, vi er vant til det, vi ser rundt omkring os, ikke? Men hvis man er seriøst, så skal man jo, altså rammerne er der jo, så skal man jo tage skridtet hurtigt. Altså, så skal man ikke gå og vente og sige, der går flere år, eller der skal gå flere, der skal ske det, så gør vi sådan og sådan. Altså, hvis man er seriøs, så har man har snakket om de ting, man gerne vil have snakket om, og man har fået svar på de ting, man har fået svar på, jamen så skal man tage det næste skridt. Det er derfor i vores din og i sharia, at nikah og ægteskab er noget af det letteste. Og vi har jo i vores kultur gjort det som noget af det sværeste. Så man skal være hurtig til at tage skridtet. Og det viser jo også så, om den anden person er seriøs. Og en anden måde, man også kan gøre det på, det er, at man inddrager familien. Altså hvis man har en til en, og det er på sms'er, så kan man jo godt love hinanden alt muligt, uden at det bliver til mere. Ja. Hvis man mener, at vedkommende er du seriøs, jamen så vil jeg også gerne have, at din familie kommer og besøger os, eller vi besøger jer. Så tager man jo, så er man jo nødt til at komme ud af skabet, ikke, og sige, okay. Du siger jo eksempelvis, at man skal tage det her skridt lidt hurtigere, i forhold til familie, eller inddrage familie. Men hvad er hurtigt? Altså, hvad vil du mene er hurtigt? Fordi jeg tror, vi alle har prøvet, måske har haft kontakt til det modsatte køn, hvor vi selv tænker, okay, jamen, hvornår føler man, at man skal inddrage familien derude? Er det efter en måned, 2, 6 måneder, et år? Altså, jeg tænker også, det er lidt forskelligt for, hvor langt man kommer for et par. Men, altså. Det er meget forskelligt. Det er meget forskelligt. Der er ikke nogen faseliste på det her. Der skal man nok mærke hinanden, hvor er man henne. Altså hvis man er også nødt til, i den tid vi lever i dag, man er også nødt til at være lidt praktisk om tingene. Fordi vi ved også rigtig mange, når de bliver gift, de vil gerne bo for sig selv. De vil ikke bo med deres familier, ligesom vores forældres generation, eller vores generation gjorde. Så der er også noget praktik i det her. Okay, det vil sige, du skal også, hvis du går i gymnasiet og aldrig har prøvet at have et arbejde før, og du lever stadigvæk af mor og fars penge, og så vil du gerne giftes, og du vil også gerne bo for dig selv. Det hænger jo ikke sammen. Så man er også nødt til at have den del med. Så det vil sige, du skal også se, hvor er du henne i dit liv, og hvor er din partner henne i deres liv. Er I gang med uddannelse, så skulle man måske hellere lige koncentrere sig om sin uddannelse og gøre den færdig. Men hvis man ikke kan vente, og man er bange for, at man kommer til at lave noget haram, jamen så lav nikah. Og man kan jo stadigvæk godt vælge at bo hver for sig. Hvis ikke bo sammen. Ja, det er præcis. Og den mulighed har man jo altid. Skal jo ikke have et kæmpe bryllup og flere tusind mennesker og blive gift bort. Så finder man en løsning. Som I nævnte tidligere, Pronem, det er i forhold til det der med, at man skal inddrage familierne. Men hvordan er det i forhold til, når det er, at man er i et tidligt stadie, man lærer hinanden at kende, og sagen er den, at man vil ikke inddrage familien, hvis det er, at personen ikke er noget for en. Så hvornår tænker I, at det giver bedst mening, at man ligesom inddrager familien? I hvilket stadie vil I sige, hvis man kan konkretisere det? Ja, altså, hvis vi tænker sådan helt lidt firkantet, helt rent islamisk, altså, der er jo ikke nogen stadie. Altså, du har en stadie, hvor at du spørger vedkommende. Du spørger vedkommende, og du siger til vedkommende, jeg har de og de krav, og så siger vedkommende, jeg har de og de krav. Kan vi mødes? Kan vi blive enige om dem? Og hvis man kan blive enige om dem, så skal du faktisk, så er det faktisk det. Så skal du ikke have yderligere kontakt med vedkommende. Fordi så har du fået det, de betingelser, du havde, dem har du fået opfyldt. Så kan man sagtens inddrage familien derefter. Så man skal være enige om de praktiske... Enige om både de praktiske og de islamiske og alle de her ting. Når man er enige om dem, så kan man jo faktisk godt gøre det, tage skridtet videre. Ja, altså, jeg vil sige, vi kommer jo alle sammen fra forskellige lande, også muslimer, dem der i hvert fald ikke er født her i Danmark.
lad os sige Pakistan eller Marokko, der er alle fra den samme nationalitet, men nu er vi alle sammen mødtes her i Danmark. Hvad siger islam om, at man kan sige 2 forskellige nationaliteter, altså i forhold til at blive benægtet det, eller... Altså, islam har jo ikke nogen holdning til, hvor du kommer fra. Ja. Islam ser på dig som individ. Islam ser på islam. Altså, i islam er der ikke noget med, om den ene part ikke må, den ene nationalitet ikke må giftes med den anden. Det er der ikke. Fordi der er mange, der bliver altså, man hører det jo tit, eller sige, der er en eller anden marokkaner, der vil giftes med en tyrker, eller en pakistaner, der vil giftes med en... Så bliver de afvist af forældrene i de gamle dage. Vi er de største racister, når det kommer på det tidspunkt. Ja, altså på det punkt. Vi er faktisk værre end mange etniske danskere. Ja, der er vi rigtig, rigtig racistiske. Det har intet med islam at gøre. Det er ren kultur. Det er ren kultur. Hvad gør man, Brøndheim, i forhold til, at man står i en situation, vi ved jo alle, som vi lærer fra islam, at man skal lytte til sine forældre. Forældrene siger, at du skal giftes med den her person. Pigen siger, prøv at høre, det er slet ikke noget for mig. Det er ikke noget for mig. Jeg kan ikke med personen. Af andre årsager siger man nej til det. Men forældrene påtvinger det, ligesom. I sådan en situation, hvor forældrene også bruger det her argument med, prøv at høre, at islam siger, at man skal lytte til sine forældre. Man må ikke engang sige til sine forældre. Hvad er jeres holdning til det? Ja, altså jeg synes, det er faktisk et af de steder, hvor begge parter går glip af noget, fordi at man udøver det forkert. Altså selvfølgelig har børnene brug for forældrenes råd, og deres fremsynighed, og deres livserfaring. Og der er jo ikke nogen forældre i den her verden, der vil deres børn ondt. Men forældrene har jo også en grænse. Altså forældrene kan jo heller ikke komme og sige til en, at prøv at høre, nu skal du gøre noget, der ikke er tilladt. Så de har deres grænse, de skal holde sig inden for den grænse. Og børnene skal selvfølgelig, altså der er sådan lidt 2 ekstremer, ikke? Du har den ene, som siger, det er mig fuldstændig, og den anden siger, du skal høre efter dine forældre. Altså man skal finde den der balance, som er, selvfølgelig har du brug for forældrenes råd, du har brug for deres livserfaring, og jeg kan faktisk, vi kan tage udgangspunkt i den hadith, som fortæller, som er rigtig populær hadith, som mange bruger, hvorfor man skal giftes med, hvad for nogle ting skal man se i en kvinde, når man skal giftes, og når det er bare sådan en grundlæggende regel i usulul fiqh, det er, når der er noget, der handler om mænd, mange ting, vi hører om islam, det handler om mænd, men det gælder også for kvinder. Men mindre der specifikt er noget, som siger, at det her, det gælder ikke for mænd og kvinder. Så når der bliver snakket om, for eksempel her, hvad for nogle ting skal man se i kvinde, det er faktisk de samme ting, som kvinderne skal se i mand. Her siger man for eksempel, en af de ting, man skal se, det er hendes slægt. Og man skal se hendes formue, og man skal se hendes engagement, altså hvor religiøs er hun. Og man skal... Og de her ting her, for eksempel, se hendes slægt. Hvem er hun fra? Hvad er hendes familie? Det her, du kan bruge forældrene. Du ved jo ikke, hvem hun er. Men hvis du har en familie, og de kender nogen i området, og de kender en familie, hvor de bor hen, der kan du bruge familien. Men hendes udseende, hvem skal have en holdning til det? Det skal du. Det er barnet, eller det er selve manden eller kvinden, der skal bestemme, om kan jeg leve med den her person? Kan jeg leve med dem her i de næste 40-50 år? Men det her med slægten, hvem er det, der kender hende bedst? Der kan man bruge familien. Det var det, familien skulle sørge for. Men det, der sker i dag, det er, at vi blander det hele sammen. Vi siger, det er familien, der skal bestemme det hele. Eller vi siger, det er dem, der skal giftes, der skal bestemme det hele. Så der er nogle ting, der giver rigtig god mening, at familierne er indover, men de kan komme, de kan foreslå nogen, de kan komme med deres råd, men de kan ikke pådutte dig og tage det. Og man skal ikke tænke, man gør noget uislamisk, hvis man siger nej til nogen, som ens forældre kommer med. Det er din ret. Det er en ret, som Allah han har givet dig. Hvad gør man? Lad os sige Fatima her, der har snakket med Ahmed i 2-3 måneder, vælger at præsentere dem for forældrene. Ahmed er desværre ikke fra det samme sted, som hun er fra. Han er fra Irak, og hun er fra Tyrkiet. Hvad er din bedste anbefaling, hvis forældrene hos hende er Fatima, de siger, jamen ved du, det kommer ikke til at gå. Hvad er din bedste anbefaling? Hvad skal Fatima gøre? Inddrage
nogle mennesker, eller hvad skulle hun gøre, fordi at hun gerne vil giftes med ham her? Altså det jeg plejer at sige til folk, altså en ting er, at de har selvfølgelig, de er kommet dertil. Hvis de vitterligt er kommet dertil og siger, okay, vi vil gerne, det er prinsen og det er prinsessen, that's it. Så skal man prøve at inddrage nogen i sin familie, som man ved kan tale med ens forældre, eller prøve at inddrage nogen i menigheden, eller nogen man kender i sin omgangskreds, som kan snakke med ens forældre om de her ting. Fordi der er jo ikke nogen forældre, der gerne vil have, at deres børn skal være ulykkelige. Det er jo ikke det, de vil have. Nej. De vil jo gerne have, at deres børn bliver lykkelige, og det vil begge forældre. Men det er vigtigt i hvert fald at få dem inddraget og lytte til, hvad de har at sige. Ja. Og så er der hele den der praktiske del, og det har jeg en personlig holdning til, den der praktiske del. Og det er, hvis begge parter er sådan lidt kulturelle, nu sagde I en tyrker og en for hvad sagde I, Tyrkiet? Ja, et eller andet. Hvis de stadigvæk er meget kulturelle, så viser erfaringen i hvert fald, så er der problemer. Altså man skal virkelig sige, okay, hvis vi er 2 nationaliteter, og vi bor i Danmark, så skal vi også køre efter den måde, vi gør tingene på i Danmark. Hvis du stadigvæk hiver kulturen med, og familien med, og alle de der familieting, det er praktisk. Det fungerer sikkert for nogen, men det er meget let, det fungerer. Fordi jeg synes oftest, at dem jeg synes tillader det er hvor jeg også jeg synes, at jeg kan se hos forældrene, er der en stærkere iman. Altså jeg ser eksempel, jeg kender en, hvor de har været ret, måske forældrene har været lidt ligeglade, men faren ser jeg også for det meste hele tiden i moské. Jeg ser meget, han er en stærk iman, hvad det ser ud som, ikke? Men jeg ved ikke, jeg tror, når man tager det der kultur med. Det gør man helt klart. Det er også fordi nogle gange, også vores forældres generation, de tror jo, at det eneste, de har fokuseret på hele deres liv, det er deres børn. Og som I selv siger, hvis man har haft også fokus lidt på sig selv, og siger, prøv at høre, Allah han har skabt mig, Allah har givet mig nogle børn, det er frie individer, de skal selv skabe deres liv. Jeg har guidet dem nu i 15-20 år, og herfra, ja, vi er der stadigvæk for dem, men de skal selv træffe deres valg. Altså hvis du er sådan en lidt control freak, der gerne vil bestemme helt ned til, hvad dine børnebørn de skal hedde, det er der jo også i nogle kulturer, man gør. Altså jeg kender nogen, der er blevet skilt over, at barnet ikke fik det navn, ens bedstemor havde. Det er man simpelthen blevet skilt over i nogle kulturer. Altså det er jo ren jahiliya, ikke også? Ja. Så islam har jo en stor rolle i det her. Altså hvis du er forholdende, og du ved, at i sidste ende er det den iman, som vedkommende bærer på, der har en betydning, og ikke hvilken farve han har, og hvilken nationalitet han har, og hvor han kommer fra. Og det er også det, vi bliver fortalt i hadith. Profeten al-Islam siger godt nok alle de her ting, men ulama, de siger, at fundamentet for, at hun skal have en god slægt, og hun skal have et formue, og hun skal være rig, og hun skal være køn, men fundamentet for alt det her, det er, at vedkommende skal være gudfrygtig, at de skal have et godt forhold til deres din. Fordi hvis du har det, jamen så det andet, det er en plus. Men hvis du ikke har det, og du kun har de andre 3 ting, så er det faktisk en minus. Fordi i bund og grund, det islam fortæller os, det er, du skal vælge den her kvalitet med, at de skal frygte Allah, den skal være i alle sammen. Det andet, det er en plus. Kommer fra en god slægt og ser godt ud. Det er secondary, men det her med, at de har et godt forhold til Allah, og de er gudfrygtige, det skal være hos alle. Fordi det er det, der kommer til at gavne dig. Fordi lige om lidt, så skal I til at stifte en familie. Og efter de første 2-3 år, 4-5 år, jamen så den der skønhed, som du har set, eller konen havde set i manden, jamen så, den forsvinder jo. Og hvad er det så, der bliver tilbage? Altså når vi for eksempel ser på en person, og han er loyal, han er from, og han taler blid. Det er jo de her kvaliteter, som vi kan lide i personen jo. Det er jo ikke, som vi siger, det person, han har de her gode kvaliteter. På samme måde,
Når tiden er gået, når I er blevet lidt ældre, så er det kvaliteterne, der er tilbage. Det er dem, du skal leve med jo. Og hvis de ikke er der mere, jamen, så har man et problem. Jeg har lige et spørgsmål, og det er faktisk det her med i forhold til slægt. Jeg er med på, at man skal som første se på en persons, hvad skal man sige, iman, eller hvor meget de tror rent faktisk på skaberne, hvor meget de er inde i det her islam, og udseende selvfølgelig. Men det her med slægt, og vi er i 2024, og folk bliver gift på kryds og tværs, på nationaliteter. Hvordan skal man vide slægten? Det er jo kun, hvis man bliver gift, kan man sige, pakistaner, eller marokkaner, så ved man okay lidt om slægten. Men når det for eksempel er konvertitter eller andre, hvor man ikke kender ligesom deres familiebaggrund eller andet, hvordan skal man så, kan man bruge det? Jeg tror, at det her med slægten, det er sådan lidt kulturelt. Det er sådan lidt kulturelt ment, fordi du skal tænke på, i profeten Al-Islams tid, der gik man jo meget op i, hvilken stamme man kom fra. Og det er jo ikke den tid, vi lever i nu. Men de der med stammer dengang, det var det ikke mere i forhold til status og beskyttelse og alle sådan nogle ting, som man allierede sig med forskellige stammer, i forhold til hvor meget magt de havde. Men i Danmark 2024, der er det jo, kan man sige, en kvinde har lige så mange rettigheder, som en mand har. Og ikke fordi man ikke har det i islam, men en kvinde har lige så meget at sige også generelt. Og også i arbejdsmarkedet, du ved, de har lige så mange gode stillinger og så videre. Så jeg har ikke helt fanget den del med slægten. Er det noget, som man ligesom skal... Jeg har forstået den som om, at jeg har hørt den før, så jeg har jo altid tænkt sådan, jamen lad os sige, det er en datter, jamen så kigget op til forældrene. Moren for eksempel. Moren og faren. Og så, det er der, jeg har koncentreret mig at kigge. Eller familien, ikke? Måske førhen i tiden, måske tilbage i tiden for profetens tid, der er det måske, som du siger, der er det måske handlet om lidt længere tilbage. Det også det, og man siger jo også, der er også en del af det, som bror nævner der, med at man må også gerne se, altså man siger, kig på moren, for eksempel, hvor mange børn har de. Altså, der er jo noget, der kommer genetisk jo. Simpelthen, okay, de får mange børn. Altså kvinderne må faktisk også gerne kigge lidt på, hvordan er manden? Er han sådan en, der hænger ud hele tiden og aldrig kommer hjem? Der er faktisk en beretning, hvor en profetens ledsager, hun spurgte profeten, de sagde, ja, nu er min idda-periode ved at være overstået, det vil sige, hun havde været gift før, så den periode var ved at være overstået. Jeg er blevet tilbudt, de her 3 mænd har friet til mig, hvem skal jeg vælge? Og profeten nævner 2-3 af dem og siger, ham der, han har aldrig han bruger alle sine penge, og ham der, han er aldrig hjemme, men tag ham den tredje, fordi han er god til at styre sin økonomi, og han er et familiemenneske, så tag ham. Så de ting må man også gerne se i manden. Altså han er styr på tingene. Han har et arbejde, han passer på sin familie. Det skal jeg hilse at sige, det gør de også. Ja. de er blevet bedre til det i hvert fald. Så det er jo også vigtigt. Ja. Fordi der er jo rigtig mange, der gerne vil. Det gælder jo både mænd og kvinder. Altså hvis det er en, der både mand eller kvinde, det er bare veninderne og vennerne, der fylder det hele. Og det skal jo ikke fortsætte, når man bliver gift. Og hvis det var en af de ting, man også skal snakke om inden, nu om dagen, er det nødvendigt at snakke om de her ting. Det var det ikke før. At hvor meget skal vennerne og veninderne og fylde i ens ægteskab. Så slægt kan betyde mange ting. Det kan også godt være noget, du ved, hvordan er familien, og i forhold til status, men også biologisk, og hvor langt man nu går tilbage. Ikke? Okay, og så lad os sige, at begge parter, de er nu enige i, at prøv at høre her, vi vil rigtig gerne hinanden, og de vælger at tage den vej, der hedder, at ved du hvad, man lader det være op til skaberen. Det vil sige, man begynder at lave det, der hedder salatul istikhara. Hvordan er det egentlig, det skal forstås? Der er nogen, der siger, at man skal se en lyserød sky og alt muligt i en drøm, før man skal gøre det, eller
Og hvor længe skal man gøre det her istihara? Altså- Så Majid skal forberede sig lidt, ikke? Altså, Salatul Istikhara, det er jo, det er faktisk omtalt i hadith, og også lidt omtalt i Koran. Det er jo faktisk, at du søger råd hos Allah. Ja. Du søger råd hos Allah, og det her med, at du skal se en god drøm, og du skal se en farve, og alt det her, du skal se en tegn, det er ikke noget, der er beskrevet, siger ulama i hadith. Det er noget, som lærte har oplevet, fordi at de har lavet istikhara så mange gange, så kan man godt få, man får måske lyst til at gøre nogle ting, og det bliver lettere for nogen at gøre nogle ting. Det er der, det kommer fra. Så man skal nødvendigvis ikke se noget, men sundere måde at gøre det på, det er, at man skal faktisk gøre det ofte. Og så skal man ligesom for eksempel, når vi siger, at du skal opsøge risk. Du skal opsøge risk. Vi ved, at Allah han giver risk i sidste ende. Men du skal opsøge risk, fordi det er den forpligtelse, Allah har lagt til dig. Du skal også gøre noget med hænderne. Du skal også selv prøve at gøre noget. På samme måde, istikhara, du søger råd hos Allah, og så begynder du at gøre det, som du har intention om at gøre. Og hvis det så er godt for dig, så vil Allah gøre det let for dig. Og hvis du så møder forhindringer, lad os nu sige, at en mand og en kone, de har sagt, at de vil gerne giftes med hinanden, men hver gang, at de begynder at planlægge noget, så er der forhindringer. Så sker der et eller andet. Så sker der X, Y, Z, og så sker der noget tredje, fjerde. Tingene, det går ikke den rigtige vej. Nej. Så skal man tage det som en tegn og sige, måske skal jeg prøve noget alternativ. Okay. Så det er en råd, det er en dua, du laver til Allah, hvor Allah han måske inspirerer dig også, og du får lyst til at gå en bestemt rute. Tingene begynder at blive let for dig. Du skal ikke nødvendigvis se en drøm eller flyve ind på en lyserød sky og sådan noget. Det skal man ikke. Okay. Jamen, så tænker jeg i hvert fald, at det er alt for den her episode. Bare lige en kort opsummering i hvert fald. Det er jo det her med, når det er, at man skal kigge efter en kone, eller for den sags skyld en mand, så vigtigt, at man ligesom kigger efter deres iman, det vil sige hvor meget, deres kvaliteter. Og også i forhold til det praksise, det er også meget vigtigt, at man ligesom allerede på forhånd snakker om, at prøv at høre, hvor meget arbejder man, og arbejdsfordelingen, og økonomi, og alle de her praktiske ting, fordi det er faktisk i sidste ende dem, der giver udfordringerne. Og Salatul Istikhara, det vil sige, når det er, man søger råd hos Allah, vigtigt, at man ligesom ikke venter på en drøm, men man per automatik ligesom finder ud af, prøv at høre, enten så bliver der skabt mere afstand til personen, fordi der er hele tiden nogle ting, der kommer i vejen, eller at man per automatik kommer tættere på personen. Det kan være, at tingene bare falder i hak, og jamen, familien efterspurgt noget arbejde fra mandens side af, manden får et arbejde, mandens svigerfamilie er helt vild med ham, fordi at han gør nogle bestemte ting, og så videre, og så videre. Så falder tingene bare lidt mere i hak. Så det er ligesom sådan, man skal forstå Salatul Istikhara. Majid, min bror, har du noget at tilføje? Nej, ikke rigtigt, udover at huske nu at vælge med omhu. Så i stedet for at få de der problemer senere hen, jeg ved godt, hvordan tingene ligger. Så fantastisk. Det er i orden, så siger vi tak for denne gang.